Men jeg kan godt på en skæg måde illustrere det for dig måske, ikke? Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Det er tænk dig en lettere talehandicappet herre, der kommer ind på en bar, og så siger han, goddag, jeg vil gerne bede om grøn tuber. Så siger tjeneren, ja, så gerne, det skal komme med det samme. Så bliver manden skidesur, og så siger han, de skal ikke gøre meget mig, for jeg skal ikke gøre for det. Jeg har talt sådan lige fra fødslen. Så siger tjeneren, det er nogen, der gør heller ikke nej. Jeg har også selv talt sådan lige fra fødslen. Så slår manden sig til tåls med det. Så kommer der en anden mand ind og siger, goddag, jeg vil gerne bede om en double whisky on the rocks. Så siger tjeneren, ja, så gerne, det skal komme med det samme. Så bliver det helt vildt ham nede i hjørnet. Så siger de fandme ikke gjort nar mig. Så siger tjeneren, det gjorde jeg heller ikke. Jeg gjorde nar ham den anden. Men jeg fanden spørger mig, hvorfor fanden skal jeg lave sådan noget lort? Midt i tv-studie. Du er sindssyg, mand. Tror du kan tillade dig alt herinde? Bare fordi du har fået mig ned i den her stol. Pas på, siger jeg bare. For det er ikke lige skæg alt sammen. Og jeg vil ikke være med til hvad som helst. Hallo? Er du med? Det er fint, tak. Der var den. Du bad mig selv om det? Ja, jeg troede, det var rigtigt. Jeg blev... Kom i fjerdsel. Du så rimelig groggy ud her. Var du rystet? Jeg var virkelig rystet. Jeg var fremragende skuespiller. Hvad var det, der foregik? Altså, ud af det, vi så? Jamen altså, Tommy demonstrerede bare, hvor fremragende en skuespiller han er. Flip. At han så knaller mig på... Den første gjorde ikke særlig ondt, den anden, den går satme næs. Nu så vi...